Velkommen til Bergen, hvor lokaltiden er 4:15. Af sikkerhedsmæssige hensyn bedes du beholde sikkerhedsbæltet lastspændt, holde stolryggen og bordet i lodret position samt luftveje fri for håndbagage, indtil skiltet med sikkerhedsbæltet er slukket. Vær forsigtig, når du åbner bagagehylden, så bagagen ikke falder ud. Inden du forlader flyet, kontroller venligst, at du ikke efterlader personen i egen dele ombord. På vej ud af flyet skal du være opmærksom på niveauforskel mellem flyet og broen eller trappen. Rygning er først tilladt i et afmærket rygeområde. Vi håber, du har haft en venlig flyvning med os i SAS og en god ferie med Apollo. Tak for denne gang.